Da det nu er gået 10 minutter, så skal vi til at starte på del 2. Og det er udskiftning blandt nu er det fritidsaktiviteter og beskæftigelse for børn og unge i Maniitsoq. Hej. Som det første vil jeg gerne sige, at vores borgmester jeg synes, det er rigtig godt, at vores borgmester er med til at udvikle fritidsaktiviteter for børn og unge her i Sisimiut. Nu er det nuværende forskellige tiltag i gang, som er udviklende for børn og unge. Hvilke tiltag vil det være i Maniitsoq vedrørende disse områder? Om hvem vil gøre noget vedrørende muligheder og skabe muligheder i Maniitsoq. Der er en klub, musikskole, hal, men der er ingen yderligere. Men der er meget få steder, hvor de unge kan have et fællesskab. Hvordan vil I som stille op til valg, gøre noget? Tak til spørgsmålet. Jeg vil gerne svare sådan, at vi har en meget tydelig borgmester her, som arbejder aktivt for de unge. Der er nogle forskellige tiltag. Vi støtter de forskellige tiltag, som er med til at område de unge til mere fysisk aktivitet. Og hvis det går rigtig godt, så vil vi også vælge en efterfølge til borgmester, som kan være med til at udvikle mulighederne i Qaqqartoq Kommune. Tak for dit spørgsmål. Det er rigtigt, at Qaqqartoq Kommune har forskellige udviklende tiltag vedrørende dyrkning af sport, og det er en større tiltag, som er i gangværende. Og Naleraq ønsker at udvikle det næststørste by i kommunen på lige fod med Sisimiut. Hvis det kan skabe sig, så kan det også opnås i Maniitsoq. Demokraterne kan arbejde for Qaqqartoq Kommune vedrørende sport. Handler ikke kun om fællesskab, men det kan også udarbejdes med udgangspunkt fra de unges behov. Fra det finder vi det vigtigt, at byer og bygder skal udvikles på lige fod med hinanden, og fra at det vil vi gerne deltage til at bedre vilkår for borgerne. Tak til spørgsmålet. Fra Inuit Ataqatigiit vil jeg gerne. Har jeg varm hjertebanken for lighed. Derfor så vil jeg gerne have, at Maniitsoq skal have god mulighed for også at kunne opholde sig ude i naturen. Og det vil jeg gerne arbejde for. Hvilken håndgribelige tiltag kan opstartes i Maniitsoq? Vi fra Qaqqartoq Kommune har en målsætning om, at når skolerne lukkes, så er det flere børn, der ikke har nogen beskæftigelse. At vi
Og vi vil gerne starte en sommerskole, som kan tage udgangspunkt i at udvikle interesse og aktiviteter for børn, til med vedrørende kultur, som er udviklende for børnenes på den måde så opmuntres børnene også til at bruge kroppen mere fysisk. Og det tænker vi på at fremme en. Med tanke på dette ønsker vi at skabe en sommerskole. Det er en sommerskole efter at det er almindeligt under sommerferien. Jeg har selv været i Amerika, hvor man tager hånd om eleverne på de bedste vilkår, hvor de har mange aktiviteter og beskæftigelse i forskellige. Og vi bør arbejde for, at børn og unge har fritidsaktiviteter. Fra Bartin eller Ra vil vi gerne arbejde for at høre borgernes mening og arbejde ud fra borgernes interesser og skabe aktiviteter på den måde. Hvilken manglende tiltag bliver det, at det er meget vigtigt, at skolen skal samarbejde tæt, og fritidsinstruktørerne og folk fra Maniitsoq, som er motiveret inden for dette område, er en mangelvare. Derfor så er det meget udviklende tiltag, de kan opnås her. Derfor så skal man være aktiv på dette område. Peter Olsen vil gerne stille spørgsmål. Den, der stiller op til valg for Qaqqatarjuaq. Hvilken en af målsætninger er en multihal eller bådværksted. Og vi fra Sisimiormiut er godt klar over, at svømmehallen har været en emne de sidste par år. Når I kommer ind i Qaqqatarjuaq, og med udgangspunkt fra borgernes valg, og når I skal til at prioritere nogle tiltag, forskellige tiltag, for eksempel svømmehal og multihal, hvilken mener I er vigtigst at bemidle? Tak for spørgsmålet. Jeg er lærer selv, og jeg kan se, at det vigtigste er fritidsaktiviteter, som kan være tiltagende for de unge, børn og samfundet, er en mangelvare. Og vi kan se, at det er flere hærværk om aftenen, hvilket vil du skabe først fra Inuit Ataqatigiit. Finder vi det vigtigt, at det nuværende vej ikke kan ændres. Derfor så vil jeg gerne arbejde for at bemidle svømmebassinet, når jeg bliver valgt. Hvis fra et til 17 plejer vi at sige, at man skal arbejde med en menneske i centrum. Nuværende valg kan ikke ændres, fordi man skal arbejde med fokus, med udgangspunkt fra borgerne.
I kan ikke bare sige svømmehal eller multihal. Spørgsmålet er, hvilken behov der er. Og det er det, jeg vil undersøge først. Fra Demokraterne vil gerne arbejde for at skabe nogle forskellige aktivitetsområder. Vi ved ikke engang, hvilken status der er på svømmebassinet. Der er blevet bemidlet i løbet af årene, men der er ikke sket nogle yderligere tiltag vedrørende det område. Derfor så burde arbejde hårdt for at skabe en svømmehal. Hvem tænker du på? Ja. Undskyld. Hvis jeg skal ind fra Demokraterne, vil jeg kæmpe for, at det skabes. Det er tilgængelig for alle, også for handicappede, og det vil være en hjælp for borgerne. Selvfølgelig kan vi ikke ændre vejen, det allerede er. Det er meget vigtigt, og det er en mangelvare at have en større svømmehal. Og jeg vil gerne arbejde for, at det skal være en større svømmehalsbygning. Med hensyn til udviklingen af kommunen, kommer vi til at arbejde med udgangspunkt i dette. Vi har fået en vej, som er udviklende, og derfor er vi også nødt til at inkorporere at arbejde med et svømmehal. Midlerne skal skaffes til bygning af dette, og skal være vedvarende. Nul tolerance for skimmel. Hvordan vil I bekæmpe skimmel? Som det vigtigste vil jeg gerne nævne fra Naleraq, at det er vigtigt for os, at borgerne sagsbehandles så godt som muligt. Og hvis vi skal leve et sundere liv, og derfor så er vi nødt til at finde midler til dette område for at bekæmpe skimmel. Selvfølgelig kan man ikke komme over det lige med det samme, men man kan arbejde sig frem for at alle borgerne er opmærksom på, at det ikke er sundt at bo på en bygning med skimmel. Og vil gerne arbejde for, at borgernes sagsbehandling også gennem NRS også skal fremmes. Der er cirka 250-300 cirka bagude med hensyn til bygning. Derfor så er det mangelvare af arbejdere, tømrere. Derfor så er vi nødt til at arbejde for at fremme uddannelsen inden for tømrer og andet. I hele Grønland er det cirka 41%, der ikke er uddannet blandt de unge. Derfor så er vi nødt til at arbejde for at kunne bekæmpe skimmel, så skal vi uddanne flere folk, der kan arbejde. På den måde så kan vi bedre følge med i bekæmpelse af skimmel. Ja.
исуааппа аамарсааниккут алууна сарсуллерусараарту суарими киуни кигуссерни тусарсуалериартарпут оқут аернорторсуутаас илиссиани ассиани исуааппа аамарсаанерит аллукнуусараартут уауллу илисақақатаассута инуттут нангилу ja maani koqartigaa haakil iniman tanna aputaajasam billuga toqutissaqarpu qoyana issiamersunuk munat pistorismi apequtissaqaaluarama isse uaniittoqangimmat apequtissaqaallarluinnermut saatinnassavaa talungilarpu illuqarfitsinni aputaajaasarneq ajarnartorsiutaasartoq pingaartumik nammineq illuqartuulluni kumuunip innuttani avitsittaami tassuuna ассерсуутигалугу аққусинеқ арлалинник иллулик таан апутааярсиннаасарпаа икиннерусуниллу аққусинеқ иллулик приватбаайту тааллугу сисмуни приватбааяқартоқангилаақ аққусермит коммунип тамааса аққусинниутигаа исумагисаралуиллу таанна илуангилаақ иннуттаник иммиккоортитси сарнеқ уффалу тамаавит таскатсимут акилисартуут скатситсинниллу апутааяанеқ акилернеқартарта таанна киасулиссутиерусуппаа qoyinaqaakkili apeqqutermik naleqqamingaanniit innuttaas oqartussaaqataanera annertuumik uagu tusarniaffiorusuttuannarparput taamaalillani ilungoorpoq sisimiuni najungaqartut tamaayimmik illoqarfinniluallani ataatsimut kiffartuunneqarnerat isigineqartariaqarput tassuunakkut innuttaasut aama naleqassusertik innuttaaqataanertillu misigisariaqarpaat immikkoortinneqaratneq misigina налунгила коммун мутааянамут малиттарissаарта исуааппуа сунниутера демократик исоони сунниутерақатааффииссават питсаанерпаа милуяақатигитуллинеқарнисси олаккавусуппаа таматта атаатсимут питсаасумисуллинеқарнисси налунгиллуаннарпара апутааjaasarneq таанна намминерлута уагут силатитсимни апутааjaanеруйоруйуссуа писарпарпут апутааjaати аллерсиннаангериармата тассаго антискуулиориармат уагунгуутаан аққусинуппигатсигу кисианни уна соорна таамаат hvor man siger, at vi selv ejer vejen. Jeg kan genkende spørgsmålet, der vi fra Inuit Ataqatigiit arbejder for med hensyn til infrastrukturen i byen, at man forbedrer vejforholdene, og at man forbedrer snerydningen. Vi vil også samarbejde omkring problemet i Frederikssund. Det er kommunen, der ejer vejene, og det er derfor, at kommunen er nødt til at sørge for snerydningen. Og vi er også nødt til at tænke på sikkerheden. Hvis der sker noget, så skal man kunne komme frem til de enkelte steder. Det er rigtigt, at vi ikke ejer vejene. Eller det er ingen, der ejer en vej, men det er alles eje. Og vi skal heller ikke overlade alt til det offentlige. Jeg vil også interessere selv og røde sne. Men vi er helt enige i, at man er nødt til at debattere området. soorunam nalillersorneqartariaqarpu inuiaqatingiit isumasiorlungit
Man må prøve at løse problemer ved at høre befolkningen. Кисиан соорнами налилерсуиниккут эққарсаатигисариақарпарпут канеруна илиниккут илумут апутаяани ингерланниа At vi er nødt til at vurdere under hvilke forhold vi skal sørge for snedrydningen. Vi er nødt til at se befolkningen under et. Ilumortumi atataani vassuataartarp aqquserngiit taa miitseriitaamanna peqqinnangila utoqqarnu aamma At jeg har en ældre far, og han er nødt til at mange gange røde sne i mange meter, og det er ikke sundt for en ældre forælder mig at bruge så mange kræfter på det. Hvilke holdning har I til selv, at folk rydder sne? Selvfølgelig skal befolkningen selv også selv rydde vej, men vi er nødt til at debattere problematikken, og det er på grund af at samarbejde omkring og debattere, hvor meget man skal overlade det enkelte arbejdsområde til de ældre. Og det er socialrådgiverne, der ved under hvilke forhold det enkelte ældre lever under, og det er derfor, at de kan henvise til, at for eksempel at det er et sted, som skal prioriteres med hensyn til snedrydningen. Du har et spørgsmål omkring kommuneforordningen. Vi skal til at vælge til kommunalbestyrelsen, og Kalakuka er blevet nedlagt. Vi grønlandere er ikke gode til at snakke sammen. Kalakuka er blevet nedlagt. Da storkommunen skulle etableres, og det var det sådan, at fra Sønderborg Kommune meldte sig ud af Kalakuka. Jeg vil gerne spørge, hvis kommunen skal have et godt samarbejde, om det ikke er på tide, at det bliver en organisation for dem, hvor de kan samarbejde omkring for at løse de enkelte problemer og de enkelte områder. Hvad siger I til at etablering af en organisation for kommunerne? Er der nogen, der vil etablere noget lignende af Kalakuka? At kommunikationsmidlerne er blevet bedre, og ved hjælp af de kommunikationsmidler, så kan man have kontakt til andre kommuner. Vi har fra Siumut har vi ikke lukket døren for, at kommunerne kan samarbejde. Og hvis vi skal udvikle kommunerne, så er vi også interesseret i at udvikle samarbejde mellem kommunerne. Fra Inuit Ataqatigiit, at der arbejder vi hele tiden for, at Grønland bliver selvstændig. I samarbejde med selvstyret, så skal alle, er det vigtigt, at alle kommunerne har kontakt til hinanden.
имааттулернisса канукука эққарсаатиалугу Med hensyn til Kanakuka, пилерсаарнisса таана эққартоққиннеқарсинаа kan man snakke, det kan man sammen snakke om Kanakuka skal genetableres. Fra demokraterne er vi villige til at snakke om vi har en brug for en kommuneorganisation. Her i dag der er der 5 kommuner. Her forleden der hørte jeg, at Avenada Kommune også slipper de allernordligste byer. Så det er derfor, at jeg mener, at de enkelte kommuner selv arbejder for at forbedre deres forhold i deres kommune. Man kan sagtens snakke om det igen. Og hvis det er til gang for rette kommuner, så kan man sagtens arbejde for det. Dengang, at en gang så blev Kanakuka flyttet til en anden by. Men hvis vi skal arbejde for at genetablere Kanakuka, så er vi nødt til at finde, hvor det skal blæres, og så finde medarbejdere. Vi skal arbejde i hver sin retning, så er vi nødt til at samarbejde. Vi kan høre, at man mangler Kanakuka. Vi er også nødt til at tænke på, hvilke fordele det er, når man etablerer en Kanakuka-lignende organisation. Så er det vigtigt, at hver enkelt kommune, alle kommunerne har en samarbejdsvillighed. Men vi er også, vi er også nødt til at tænke på, at man ikke vil etablere en styring ovenfra, så vi er nødt til at se på fordele og ulemper ved at have en kommuneorganisation. Vi er nødt til at tænke på, at hver enkelt kommune har sit eget kendetegn. Vi mener, at hver enkelt kommune skal arbejde for at få deres egen kommune. Et samarbejde gør stærkt. Det er derfor, at vi har sagt, at vi vil ikke lukke døren for, at der etableres en kommuneorganisation. Vi er nødt til at kunne betale det enkelte område, også en svømmehal. Men vi arbejder for med hensyn til veganalisation, der er der jo jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder. Men hvor meget, om man vil etablere det. Vi er nødt til at udnytte etablering af vejen til Karlsruhe, og det er derfor, at vi er nødt til at udnytte vores muligheder, som kommer på baggrund af den nye vej. qoinaappeqqumma sunalunni periarfissaq ujartussavaqput taana
пингаарутеқарторуйссууоқ таамаамаама марра исумассарсиатсиалаавоқ налунгиллуарпарпут таана иллунгуа иканииттоқ каноқ илуақутаатигинерсоқ аама такусиннаарпут аторлуарсиннаа со укиорпассуи атавоқ таана таамаама сулиссути кутсууссаарпу инуа атақатигиннингаанник периарфисса тамааса уярторлугит тасса налунгисатситут сиумуп ангуниарпаа нунарпу намминливиттоқ тас намминерсорниса ангуниарлугу сооранами сапингисамик инуккиналуни киффаангиссусеқарлуни инериарторсиннаанера уагутта персерсугариварпут кумууними сулиффими таамаатими ааллартитисиннаатитаангилагут кисиани сулиффиит ааллартиттуса таакку соорунами таперсерсукуттууссавагут аама кангерлуссуарми таана иммиккут илисарисимаанеqaati неqarnissaa aama soorunami tapersersornartoruissuu at dette produkt også bliver velkendt i Kangerlussuaq. Det er vores målsætninger, og det er vigtigt at skabe noget, som er til gavn for landet. Derfor så ønsker vi at udvikle det produkt, og som er hensyn til økonomisk udvikling. Vi er godt bekendt med, at det også er blevet drøftet. I Qaqortoq Kommune er det store ressourcer inden for muskus, jagt og produktion. Og det kan også være en fordel som økonomisk indkomst i Qaqortoq Kommune. Og vi er gerne med til at støtte borgerne for at skabe en virksomhed med udgangspunkt i læret. Med hensyn til fiskeri, så kan supepølse og eventuelle fisk undersøges. Er vigtigt, da det også kan være gode ressourcer for indkomst. Arctic Circle Business kan også skabe mindre virksomheder. På den måde får man flere muligheder for at kunne have indkomst, også blandt fiskere og fangere, som også kan have forbindelse til Arctic Circle Business. Og det vil vi gerne arbejde for i Inuit Ataqatigiit. Da Arctic Circle Business blev nævnt, vil jeg gerne nævne indvidere, at det er en rigtig god mulighed. At det er en rigtig god vejledningsmulighed, hvis man skal starte en privat erhvervsvirksomhed. På den måde så kan man også bruge den som en mulighed for at kunne starte virksomhed i Qaqortoq Kommune for indkomst. Der er rigtig gode muligheder i Qaqortoq Kommune, også inden for turisme. Og via at skabe UNESCO har vi opnået rigtig meget inden for turisme. Hvis udviklingen går som det skal, så skal hotellet skabes, hvor turisme også bliver en større indkomst. Vi har dyr for hver sæson året rundt. Derfor så kan brættet også videre udvikles. På den måde så være med til, at så kan brættet også være et sted, hvor fiskere og fanger har god produktion af lokale råvarer. Jeg vil gerne tilføje, at vi skal huske på, at bygder skal kunne være stabile og have stabile indkomst. Og det er allerede bevis på, at bygderne også kan have et selvstændigt indkomst og udviklende tiltag. Og med hensyn til lavet i Kangerlussuaq, hvilken målsætninger vil I have? For eksempel har I kæmpet for at få vejen.
ved at have en vej mellem Kangerlussuaq og Sisimiut, så vil det større indkomst være en mulighed. Det kan være hoteller og eventuelle andre bygninger i vejen. Fra demokraterne kan vi gerne arbejde for at udvikle Arqutigitok, hvor vi skaber nogle arbejdspladser og arbejdsmuligheder, i stedet for at skabe forhindringer for dem, der ønsker at arbejde. Vi har brug for forbilleder, ligesom dem fra Nabasok, som har startet nogle selvstændige tiltag. Derfor så vil jeg gerne vejlede borgerne i Nabasok til at kunne videreudvikle deres tiltag. Jeg vil gerne stille spørgsmål vedrørende bemidling. Det er et krav om, at det skal være uddannet. Og det plejer at være det er flere vikarer end uddannede på virksomheder. Hvem vil arbejde for tiltag vedrørende ansættelse? Tak for dit spørgsmål. Vi fra Inuit Ataqatigiit vil gerne finder vi det vigtigt, at inden for kommunen, at private virksomheder skal støttes, og i samarbejde med Naminarsarnerlituaqartusat skal man skabe uddannelsesmuligheder for studerende. Det vil vi gerne arbejde for i Inuit Ataqatigiit. Det er rigtigt, at det kan være udfordrende at have nogle uddannede ansatte. Derfor så vil jeg gerne støtte, at det uddannes flere tømrere og diverse uddannede her i Qaqataqqumunia som det andet. Og hvis vi skal have flere uddannede tømrere, vil vi gerne, så skal vi søge muligheder blandt vores byer og bygder, fordi de har en masse at lave her i kommunen. Hun spurgte ellers til man skal være om jeg stiller spørgsmål om, at man skal være opmærksom på, hvor mange uddannede der er på en virksomhed i forhold til ikke uddannede. Vi har forstået det sådan, jeg har måske også forklaret det misvisende, når det tages en større ansvar på en arbejdsplads, så stiller man fokus på, at om det skal være uddannet, og at det skal komme fra er det nogle tiltag, der gør, at man har en tilsynsordning vedrørende, hvor mange der er på en uddannet, hvor mange der er uddannet på en arbejdsplads i forhold til vikarer eller ikke uddannet. Disse skal
lederne være opmærksom på, om kravene lever op til selve stillingskravene. Kommunen er en bygherre, og som har ansvar for byggetilsyn. Kommunens ansvar er meget vigtigt, og det er en del administrativt arbejde. Men hvis sagsbehandlings lettes, så vil det være nemmere at føre tilsyn. Vi skal sikre at kravene til diverse virksomheder eller stillinger mødes og være opmærksom på status og udvikling og sikre at ansætte en borger, som er opvokset i Grønland, som det første. Vi bør være mere opmærksom på bygherrerne, og om det møder de krav, der er stillet. Hvordan kan kommunen føre større tilsyn? Dem, der fører tilsyn, kan møde op til virksomhederne. Vi fra Atassut vil gerne arbejde for en struktureret tilsyn. Og vi kan arbejde for, om man er opmærksom på, at strukturerne fyldes, som at tømmerne kan benyttes, hvor man holder møder og drøftelser for diverse målsætninger. Området for teknik bør også være mere opmærksom på dette. Kommunalbestyrelsen bør det være mere indblandet. Tilsynet burde være mere streng. Så jeg har lyst til at gøre noget, have tiltag. Projektlederne holder også større ansvar, hvor de kan vælge en tilsynsrepræsentant. Og derfor så er det også vigtigt, at den også er man stiller sig spørgsmål ved, om denne også skal være i kommunen. Hvis vi skal have en godt samarbejde sammen med private virksomheder her i vores land, så skal vi samarbejde tæt med dem. Derfor så skal vi indkalde til møde, invitere til møde og få en bedre kommunikation på området. Hver gang det skal være en byggeordning, så indkaldes det til møde, hvor området for teknik også deltager. Dette bør vi benytte mere aktivt og samarbejde bedre med vi vil gerne også vægte på samarbejdet. Derfor så vil vi have en målsætning om, at kommunen og bygherrerne skal have et tættere samarbejde. Kommunen og bygherrerne burde have et bedre samarbejde, hvor det drøfter, hvordan og hvorledes byggeri skal foregå.
Jeg vil ikke sige, at jeg vil gerne sige, at virksomheder har også ansvar, men kommunen kan også have mere krav til virksomhederne. Der er nu gået 45 minutter. Vi holder pause i 10 minutter.